Godmorgen og velkommen, Erik Lund. Tak, Michael. Hvad skal du lave i din ferie? Jeg skal passe børn. Hvad er det for børn? Min søsters børn. Glæd dig selv, min søsters børn. Med Peter Gansler som alle tiders onkel. Kender de børn? Ja, jeg er deres onkel. Nå. Han er professor i børnepsykologi. Han er meget, meget klog. Hvorfor vil I blive boende lidt ruin? Det er verdens skønneste hus. Ikke fordi det... Hvad lever den frygtelige familie nu? Onkel, kan du så forstå, at mor og far gerne sælge huset? Sælges. Pøj, pøj med det, og husk lige, det er dig, der chef. Så ikke en masse sikker soda, vi skal have. Nå, skal vi på bakken. Og hotdog igen til morgenmad. Hotdog. Hotdogs? Åh, jamen, det kan man lov spise, hva'? Jeg skal nok have det her hus solgt, før jeres forældre kommer hjem. Magisk, at du har studeret fri børneopdragelse. Så kan jeg bare ikke forstå, at du så er imod, at vi er på vej til fest. Jeg skal nok køre. Jeg er parat til at gå til Gentofte Politi, så de skal bare passe på. Skål. Er det noget, børnene har fået den til? Min søsters børn kommer her i biografen. Står der onkel dum i panden på mig? Jeg kan ikke læse.